Og så er vi i gang. Ja. Kære seer, i dag vil Andreas læse et juledigt højt for jer, som han selv har skrevet. Så det er meget spændende. Værsgo, Andreas. Tak. Det er juletid, og der er ingen grund til at være bange. Det er juletid, vi lukker lyset ind, og vi fortrænger mørket. Og i vores verden af velstand kan vi sprede glædesmil. Omfavn verden ved juletid. Og der kommer ingen sne i Afrika den her jul. Den største gave, de kan få i år, er liv. Der, hvor intet nogensinde gror, hvor hverken regn eller floder væder, ved de overhovedet, at det er jul. Lidt øjeblik, Anders. Ja. Det er ikke dit eget digt. Jo, det er det. Det er Do They Know It's Christmas Time. At hvad er det, siger du? Det er en oversættelse af Band-Aids Do They Know It's Christmas Time. Det siger mig ikke noget. Det må du gøre, siden du har kopieret det. Jeg har ikke kopieret det. Det er mit eget juledigt, jeg har skrevet. Det er det så ikke. Jo, det er det. Ja, så du har ikke skrevet noget selv? Jo. Det... Altså, jeg kan godt læse det andet. Har du det? Det er, fordi du ikke kan lide det. Jeg har et andet digt. Jamen, så læs det. Læs det. Ja. Sidste jul gav jeg dig mit hjerte, men den næste dag gav du det væk. Det her... Andreas, det er Last Christmas. At hvad er det? Det er Last Christmas. Last hvem, Last? Last Christmas med Wham og George Michael. Det ved jeg ikke lige, hvad er. Det må du gøre, siden du har kopieret det. Jeg har ikke kopieret det. Jeg har skrevet et juledigt. Det var det, jeg skulle. Ja, du skulle skrive dit eget juledigt. Dit helt eget. Det har jeg gjort. Ja, det har du så ikke gjort. Det har jeg, så. Så du har ikke noget? Jo. Jeg kan godt læse et tredje digt, hvis det skal være. Hvis det er dit eget. Det er det, jeg selv. Ja, det er originalt. Ja. Godt, så læs. Læs, læs, læs. Det er jul. Det er cool. Det er nu, man hygger sig. Helt ærligt. Ja. Vi havde en aftale om, at du skulle skrive dit eget juledigt. Og det har jeg gjort. Og det har du ikke gjort. Du blev ved med at afbryde mig. Ja, og det er med god grund, fordi du kopierer, og du oversætter. Det, jeg skriver det. Juledigte og læser dem op, det var det, jeg skulle. Nej, du tager andres julesange og læser dem højt. Har du ikke noget? Det er jeg så bare uenig med dig. Jeg har skrevet et på engelsk. Har det? Hvis du hellere vil det. Lidt internationalt. Kan du engelsk? Jeg kan faktisk godt engelsk. Jeg har skrevet et digt på engelsk. Så læs da det, lille ven. Tak. A child is born in Bethlehem, Bethlehem. Therefore Jerusalem rejoices. Hallelujah, hallelujah. Nej, hallo, nej, stop. A poor virgin was sitting in salary. Ja, men så er det godt. Vi havde en aftale. Du skulle skrive et juledigt, dit helt eget juledigt. Og det er det, jeg gør. Det er ikke det, du gør. Du kopierer, og du oversætter. Jeg skriver min egen juledigte. Ja, nej, vi kan ikke gøre det her. Det lykkes ikke. Det vil ikke. Vi må sende noget andet sted for. Tobias. Jeg har skrevet et digt selv. Har det? Jeg har skrevet et, og det er mit eget. Og hvorfor skulle jeg så tro på det? Det ved jeg. Jeg har skrevet et digt. Hvorfor læste du det så ikke op til at starte med? Fordi det er lidt et personligt digt. Jeg vidste ikke, om jeg var helt klar til at komme ud med det. Men er du klar nu, Snifnuk? Ja, det tror jeg. Godt. Jeg behøver ikke. Ja. Nå. Lille træ. Lille forsagte juletræ. Hvem fandt dig i den grønne skov? Og var du bedrøvet over, at du skulle derfra? Jeg vil trøste dig, lille træ. Jeg vil tage dig ind til mit varme bryst, som din mor altid gjorde det. Du må ikke være bange, lille træ. Se på lysene. Se på farverne, der har ligget og sovet sødt på loftet, og bare drømt om at komme frem og få lov til at skinne. Løft din arme, lille træ. Alle dine fingre skal få sig en ring, og ikke et eneste strejf af mørke kan nå dig,
stille træ. Wow. Det var faktisk virkelig smukt. Tak. Hvorfor startede du ikke bare med det? Ja, det ved jeg ikke. Det var... Ja. Jeg får helt tår i øjnene. Nej, det skal du ikke. Og du har selv skrevet det? Nej, det var faktisk et, jeg læste bag på en cornflakespakke.